hedder Mette Føns. Jeg er direktør for Allan Karrs EasyWay i Danmark. Har været det de sidste 11 år, hvor vi har hjulpet tusindvis af mennesker med at holde op med at ryge med EasyWay-metoden. Det handler om, det er et 5 timers kursus, der går ud på at ændre indstillingen til rygning, så du går derfra og er en glad ikke-ryger, og ikke bare en ryger, der ikke ryger. For du ved jo sikkert også, hvis du har prøvet at holde op med at ryge, det er ikke noget, der gør ondt nogen steder. Det er mere sådan en psykisk følelse af at gå glip af noget, at man ikke helt er den samme bagefter. Og det handler om, at man tror, at cigaretten giver en noget godt. Så det vi går ind på kurserne og forklarer, det er, hvad lader til at være beroligende? Hvorfor det lader til at være hyggeligt? Hvorfor det lader til at være en god ven? Og for effektivt ændre den indstilling, så du ikke går rundt og savner det bagefter, men så du virkelig kan gå ud efter 5 timer og være en glad ikke-ryger.